Jeg kan lige så godt gøre det ordentligt. Første gang. 1, 2, 3. Sådan der. Og så kigger vi hernede. Yes, lige præcis. Og så kan I godt se... Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Ja, yeah. Du er landet her hos mig for at kigge på mig. Lækre og lille mig. Mig, mig, mig. Mere mig. Yes, sir. Og man kan lige så godt være ærlig omkring det. Vi er egoister. Det er derfor, vi er herinde. Det er derfor, vi laver alle de her videoer. Vi har alle sammen stor ego, og vi har brug for at vise os selv frem. Og det er derfor, at vi laver videoer. Det ved jeg sgu ikke skide om. Jeg ved ikke, hvad de andres undskyldninger er, men jeg ved i hvert fald, hvad min undskyldning er. Og det er, fordi jeg får for lidt... Jeg får for lidt, og det er derfor, jeg er sådan. Det er måske mere bare fordi, at det er en form for hobby. Ja, der er jo lidt hobby over det. Det er ikke meget, men lidt hobby er der. Åh, er det modsat? Er det... Yes, det var sgu så. Haha, modsat. Carl Smart modsat, dog. Det er sgu mig, du. Den der kaster, den skal jeg have. Godmorgen. Jeg håber, du har haft en smadret god weekend. Det har vi spurgt om en gang før. Og så har vi godt nok lige en fyr, vi skal have rykket lidt i ørerne på. Og det kan du godt sige. Jeg troede, mig og Ole skulle til at være venner. Men det skulle vi så ikke. Hvorfor ikke det? Det kan jeg godt lige fortælle dig. Når jeg lige finder det. Det er noget med... Ole synes også, at vi har en smadret god serie, der hedder Taxa. Men hvad han så siger... Det ødelægger lige mit nervesystem der. Fordi han kunne lige så godt have sagt Matador, ikke også? Men det gjorde han ikke. Han sagde huset. Huset på Christianshavn. Det har du aldrig set skyggen af god serie. Hold nu kæft, Ole. Du ved ikke, hvad du snakker om. Jeg troede, vi skulle til at være venner, men det skulle vi så åbenbart ikke. Da. Nu er det bare nøjes med at følge min kanal i en lille booms, man. Det er en lille booms. Og nu skal jeg lige se, hvad det var, han skrev. Fordi jeg synes faktisk, det var en god kommentar. Jeg vendte bare på den 25 fra sådan, ja, det er 5 år. Den er her et eller andet sted, det er jeg sikker på. Og jeg har tiden til det i dag. Fordi den første dreng skal jeg ægge, og jeg kan tage ægge ud af hende. Det er lidt fæ. Ole, han kommenterer her, tror jeg. Er det den der, er venlig ment? Ja, det er rigtigt. Han kommenterer en venlig ting, og det er jeg sikker på, det er også var venlig ment. Han er ikke så ondskabsfuld, som han ser ud. Og der mangler også noget høflighed i Danmark, mener han også. Det var sådan, jeg lige forstod det. Det er jo grove træk, ikke? Vi tager lige den korte. Den er lige bunden af den her. Det er venlig, jeg sagde. Det er venlig, jeg sagde. Tak for dine fine ord. Måske det har noget ens. Der mangler så et ord der. Noget med ens opdragelse at gøre. Ligesom sige godmorgen, goddag, god aften. Det er ikke alle, som er gode til at sige de ting. Og det giver jeg ham fuldstændig ret i. Der mangler noget høflighed. Der mangler noget kiggen i øjnene. Der mangler noget nærvær hos rigtig mange af mennesker. Der er mange, der bare siger, godmorgen, og så gør sådan der. Altså. Fuldstændig ligeglad. Serien Taxa er en god serie, siger han så. Og så ved jeg ikke, har han fjernet den? Nej, den kommer her. Ligesom huset på Christianshavn. Bang! Så ødelagde han lige min dag. Det kan jeg godt se. Det fandt jeg mig ikke i, Ole. At du ikke skammer dig. Du burde skamme dig i hvert fald, hvis du ikke gør det. Jeg kan ikke have det i mit nervesystem. Jeg kan godt give den deroppe et like, eller en tommel op. Jeg kan godt give den en tommel op. Og jeg kan også godt give den et hjert. Og så slutter det der. Du får ikke noget som helst til den der ubehøvlede kommentar fra Christianshavn. Det bliver aldrig en serie, det, du kan sammenligne. Altså, så kan du lige så godt tage Matador. Altså, nej, den går. Bare af den der, nu. Og det gør han bare af. Ole. Godt. Så har vi fået skældt Ole ud. Så kan vi godt lade dagen gå videre. Det synes jeg, vi skal. Jeg var ude at lege med Ginger H. her i weekenden. Jeg var ude sammen med Rune og kig efter en trold. Vi fandt den, gudjøme. En dreng på 17 år har lavet den her trold her. Det er lidt hyggeligt. Den skal der nok komme en video om, men den kommer altså ikke lige i dag eller i morgen eller på torsdag. Jeg ved ikke, om jeg skal gemme den til weekenden. Jeg ved det faktisk ikke. Samtidig så lavede vi en ekstra video, som jeg heller ikke ved, hvornår skal komme. Jeg kan jo gøre lidt ligesom den gang med grillfest hos Holst. Det var jo bare afsted med dem. Der var altså 5 videoer så på 5 dage, altså hver dag, ikke? Så det passer utrolig godt sammen det dag, du. Hvorimod, det her det er 2 videoer. 2 vidt forskellige, tror jeg. Jeg har forsøgt at lave et interview med ham, i noget. Et eller andet, hvor jeg satte ham ned i en sofa og stillede ham en masse spørgsmål. Og den anden, det er sådan en form for vlog-agtig et eller andet, hvor vi fiser rundt og laver noget. Og så viser vi også lidt af det der interview-ting, noget der kørt. Men jeg er i hvert fald set i gang. Vi skal videre i dagens advarsel.
Nå, men det, jamen det gør du jo dagligt. Kontrollerer bremsebelægningen. Men vi er jo sådan set ved at være der, hvor vi skal hente skolebørnene. Ej, det er faktisk alt for tidligt. Jeg er så tidlig på, end det er helt åndssvagt. Jeg vil bare sige, Ole, skam dig. Tal i andre. Godmorgen. Velkommen til. Ah, men det bliver så godt. Du kan få et godmorgen, Ole, og så er det det. Så lukker vi den der. Og jeg skal lige have den her herop også. Og så fik jeg opfløjet en drone i weekenden. Det var også hyggeligt. Jamen altså, det er bare godt lige at komme ind i... Det er jo ikke gamle vaner og rutiner eller noget som helst, fordi jeg har ikke nogen vaner og rutiner omkring det der med at flyve med drone. Jeg har for lidt erfaring med at flyve, det må jeg sige. Jeg burde flyve noget mere. Hvad gik det ud på? Den stopper midt det hele. Og den stopper midt det hele. Giv ikke godt lade være, altså bare komme op til toppen. Altså, det er ikke så svært at være 11. Åh, der er så meget, som man ikke kan forstå. Nu ved jeg godt, om I vinduesvisker, de kører, og I bare sidder og tænker, så stop dog de vinduesvisker, men det gider jeg ikke. Jeg tror på, at jeg kan få fluesnask og alt muligt andet af, fordi den har ligget i blød over natten, ikke også? Det er jo mega smart. Velkommen til, og vi kører ud og henter skolebarn nummer 2. Jeg tror i dag, der tror jeg, vi smider noget dalune på i stedet for. Ja, vi tager lige og siger 23 grader. Ja, det virker som en god plan. Men nu har jeg også siddet derude på et par nutter og lige frosten lidt. Følte det var lidt kjølle. Ah, okay, 6 er måske også lige overkanten. 4. Så kan vi stille og roligt varme bussen op. Og så larmer det heller ikke for mig. Nej, hvad er det for en gul vest, der står der? Hvad er den gang i? Den er ikke gang i noget, okay. Jeg troede, den skulle til at dirigere kontrol og politi-agtigt et eller andet. Så er det bare sådan en, jeg er ude og gå en tur, jeg vil gerne ses-agtigt. Okay. Og det kan jeg godt forstå. Det er også hyggeligt at blive set. Er der busse mere? Nå, jeg aner ikke, hvordan det er gået med det cyklingshaløj der. Jeg håber, der er nogen af jer, der kan fortælle mig det. Hvis I ved noget omkring cykling her i Aalborg, lokalområde, nærområde, et eller andet, så vil jeg da gerne høre lidt nærmere, fordi at, jeg ved ikke en ski. Jeg ved ikke, hvordan det er gået. Jeg har bare stødt på de der cyklister her og der, og jeg synes at de var smadreirriterende, for at sige det mildt. Jeg hørte, en af møderne fra skolen var meget frustreret, for ikke at sige lidt. Overdreven frustreret. Det var simpelthen fordi, at op af den her forbistrede bakke ude i Rebild, også kaldt Rebild Bakker, der var der 4 cyklister, der havde valgt at lægge sig side om side og fylde en hel vejbane. Der var ikke en eneste af dem, der kunne finde ud af at tænke, okay, vi trækker lige ind. Så de lå bare og fyldte en hel vejbane fra bunden til toppen. Og de bilister, der lå bagved, hun var ikke alene om at være sur på dem. Hun var eddersprudt med ikke alene om at være sur på dem. Så der blev dyttet, der blev gasset op, og der blev trukket lidt tæt på og sådan noget. Men jeg synes simpelthen, at det er for dumt af cyklister at ligge på den måde. Altså for fanden, det er en vejbane. Jeg ønsker faktisk lidt, at der var en politivogn, der havde lagt lige bag ved dem. Så må de jo tage affære, så må de tage handling og sige, den der drenge, den går sgu ikke. I får lige en regning her, hvad I sagde. Værsgo. Men sådan er det ikke. Nej. Men det kunne være, jeg tror det kunne være godt. Jeg tror det kunne være sundt. Jeg tror det kunne være hyggeligt. Hold da med at ryste så. Nå, jeg vil sige god dag, god morgen og velkommen til kanalen. Jeg tror vi ses senere, når jeg har afleveret de kære skolebørn. Så må vi se, hvad der så sker, for jeg ved det faktisk ikke, og det gør jeg sjældent. Jeg ved sjældent, hvad der sker. For det her, det er mandag. Og der plejer at være nogle timer, så jeg kan få redigeret. Jeg tænker, jeg kan få redigeret det her, jeg kan få redigeret noget af det fra weekenden af også. Så det håber jeg lidt på. Og hvis ikke, så er der ikke noget at nå ved det. Arbejde først. Ikke fordi jeg arbejder McFry, men arbejde først. Arbejde gør ikke en fri. Det giver bare noget frihed. Det giver noget økonomi. Så man kan gøre noget. Hvorimod, hvis du er på understøttelse, så har du godt nok ikke mig, der gør godt med det. Har du godt nok ikke der. Så er du lidt ude og SKI'de. Vi ses senere. Husk mig lige på, at jeg skal klippe et negle. Jeg vil være lidt træt af at se på dem her. Jamen, der skal vi hisse på. Og så sætter vi lige fartpiloten fra der, og så får den blinkeren til, da vi går ned i fjerde gear. Ja, tak. Vi ses senere. Så er børnene sat af, og jeg er på vej over for at chunke. Der er ikke noget fantastisk at fortælle. Jeg skal bare huske, og nu skal jeg bare huske at nulstille, mens vi er derovre. Åh, der kommer en busmand. Åh, der var en busmand. Der kommer en busmand mere. Hvad fanden? Det er for noget, det er en midtbus. Den kan se noget. Det er kun. Den kunne godt se noget.
Jeg vil bare sige, at jeg er på vej hjem, og jeg er på vej over for et tank, og så får vi lige fyldt på derovre. Der er ikke så meget at sige, enten det går godt. Vi er på en... Nej, det går ikke så godt faktisk. Vi er på en 9,3, 9,2. Jeg er lige gået fra 3 til 2. Og vi er på en... Siden sidste reset, og vi skal huske at reset, det var det, jeg forsøgte at sige før, men det gik ikke så godt. Det kom jeg ud af. Det kom jeg væk fra. Vi er på en 8,9, efter at have kørt 2023. Ja, det kan da sætte med 2023. Lige om lidt, så er det 24. Ja, skal det. Nej, okay, det er jo sjovt. Nu er den der. Nu er den der. Se på mig, se på dig, se på alle vejene. Okay, bare glem det. Sådan noget synes jeg er sjovt, ikke? 2024, ikke? Jeg var lidt nervøs for, at... Nej, gud, jeg er nervøs. Men jeg vil gerne have haft mit kamera med, fordi jeg troede. Det er en af tingene. Jeg er ikke sikker på, hvad det er for en af dem. Men pointen er bare her, at jeg var sikker på, at togen den ville ligge ned mellem træerne igen en dag, og solen, den har lige det der med, at den får lov til at kigge frem. Den er lige deroppe. Der er solen. Men der er ikke rigtig nogen. Der er en lille smule tåge. Man kan ane det, men det er ikke voldsomt. Og så giver det altså ikke helt det, man gerne vil have. Når man gerne vil have et ordentligt billede. Jeg er den der smutski, bosnielski, der er gulski, bilski. Se, gulski, bilski. Der var der også i... Jeg tror, jeg har fundet ud af, at den arbejder hernede på hjørnet. For jeg så den nemlig også, da jeg kom den anden vej fra. Jeg kan ikke huske, hvilken anledning. I fredags kørte jeg med hende der skulle til dyrehospitalet. Det er rigtigt. Eller dyrehospitalet hedder det så ikke. Jo, Skørping dyrehospital, det ved jeg ikke. Dyrlæge, noget, ikke? Og der observerede jeg jo så den her fantastiske gule bil. Vi ses over på tankstationen. Yes, vi gør så. Jeg kan lige så godt gøre det ordentligt. Første gang. 1, 2, 3. Sådan der. Og så kigger vi hernede. Yes, lige præcis. Og så kan I godt se, kontrolleret bremsebelægning. Den stod på 9,0 eller 9,1. Og så har vi den herovre, den står så på 8,9. Det er altid godt. Det har vi ikke brugt før. Så resetter vi. Så skulle den gerne være i hus. Det er den der så, ikke? Sjov nok. Fedt nok egentlig. Jeg havde regnet med, at den også ville gå i 0. Fedt nok. Cool. Halv tank, hvad var jeg sidst så inde på skærmen derinde? Knap 40 liter. Det er okay. Det er sgu okay. Det kan vi godt bruge. Det kan vi godt. Ja, det kan vi bare. Det er bare så fedt. Det er bare fedt, når jeg bor der, eller hvor fedt, når jeg bor der. Hvorfor jeg gjorde det? Jeg skal trykke på en knap for at starte køretøjet, og den knap, den bruger jeg også en del. Jeg tænker, det derfor. Jeg er på vej op mod Arden Skole for at hente børn. Og jeg er kommet lidt sent ud der. Det er også noget lort og noget pølse, fordi den hedder 7,3 siden reset. 7,3! Så det vil sige, at jeg kørte over fra tankstationen på en 7,3. Hvis du kigger på den anden, så hedder den... den er så nulstillet sig selv. Men den låner op på en 8 stykker eller sådan et eller andet. 8,7 eller sådan en eller anden, tror jeg, den lå på. Men det får jeg hurtigt ødelagt, kan jeg se. Det går stærkt. Jeg startede ud på en 7,2, og nu er jeg oppe på 7,4. Men det er siden sidste reset, så jeg burde ikke sidde og kigge på den. Det burde jeg ikke, fordi det er den, jeg skal se på sidst på ugen. Eller om mandagen, når jeg resetter. Men jeg husker at reset, så det er cool, det er godt, det er dejligt, det er lækkert, det er sex, det er mums, det er mors, det er smås, det er boobs, det er bop, bip. Jeg har redigeret derhjemme. Jeg er kommet rigtig langt med redigering her, og så den er jeg blev færdig med redigering i den her vlog her indtil nu. Så jeg satte mig ned og begyndte at redigere den vlog fra weekenden af, og så den samtale med mig og ham i sofaen. Så det kører bare derudad. Jeg mangler stadigvæk at få klippet negle, så jeg ikke lige får gjort, men det skal stadigvæk have gjort. Ja. Vi ses senere, når de her Arden børn her, de er blevet sat af.
Jeg har kørt børnene over fra Skørping, nej, over fra Artene. Og det er simpelthen så mystifystisk, fordi der er så meget ballet med det der over derovre. De har slet ikke styr på det derovre. Det undrer mig faktisk meget. Jeg synes, det er meget upassende. Når folk ikke har styr på deres SCH.vi til afføring. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej over mod mine børn over i Skørping. Jeg er noget tidligt på den, fordi at tingene derovre ikke harmonerer eller hænger sammen. Så det er sgu lidt frustrerende for at sige det, som det er. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal lave. Jeg kunne godt tænke mig at finde et eller andet sted for tiden til at gå med noget flyvedrone, droneflyvning eller sådan et eller andet. Men jeg gør det ikke på sådan en stor, lokal, åben vej, eller sådan en landevej, hovedvej. Måske mere på en landevej, kvalificeret grusvej eller en smal vej eller sådan en vej, hvor der ikke rigtig kommer nogen. Så øget som muligt, så man ikke kommer til at være til gene for andre bilister. For der er sgu da ikke noget mere irriterende end en, der ligger og kører 35-40 km i timen, fordi idioten skal ligge og flyve med drone, ikke altså? Men det gør jeg selvfølgelig ikke, vel? Små politimænder. For helvede, mand. Selvfølgelig gør det ikke det. Det er der ingen, der gør. Det er der sgu ingen, der gør. Ej. Det må man ikke gøre, så det er der ingen, der gør. Små politimænd. Men derimod, så kan man godt finde på at køre, hvor hurtigt kører vi lige i øjeblikket? 40, 30, 35 km i timen ned igennem en by for at spare brændstof. Altså lige se, hvad står vi på lige i øjeblikket? 8,7. Det er jo ikke dårligt. Det kan vi sgu ikke brokke os over. Så er der altså styr på brændstof, det kan jeg godt sige. Sagt, på vej over til Skørping Skole for at få styr på de børn derovre. Der er stadigvæk noget tid til, at jeg skal hente dem. Faktisk en time. Så det er ikke fake. Det er det ikke. Nej, der kører sammen lige en majtasker. Så kører det bare tasker majs. Majstasker. Så er vi oppe på 8,8. Bare lige et tilfælde, at I skulle vide det inden I går. Det ville være en god idé at parkere der, og så lige flyve lidt rundt med en drone efter den der majtasker, uden at spørge om tilladelse. Nej, det er det ikke. Så ved I det. Man må godt tænke sig lidt om. Men jeg har brug for noget mere flyveøvelse, det kan jeg godt mærke. Jeg får fløjen for lidt med en. Og det er faktisk øv. Ja. Så har jeg ikke mere at sige til den sag. Vi ses senere, når skolebørnene er kørt og sat af. I første og sidste skolebarn på turen har fødselsdag i dag. Det vidste jeg ikke, før mor hun skrev det i går aftes. Nå, jamen tillykke med det. Vi kører ham selv. Det forstår jeg godt. Der var kage og alt muligt andet, der skulle bringes frem og tilbage. Det forstår jeg så udmærket godt. Så det giver man selvfølgelig plads til, ikke? Altså, ellers så er der ikke sket så meget, altså børnene har været der, børnene er blevet sat af, og jeg har haft alle sammen med, der er ikke nogen, der har været syge, så det har været så fint. Fik lige en hjerneblødning hernede i midtbyen. Kæft, mand. Så er der lidt en eller anden kvindemenneske, der trækker ud i en eller anden øvebil over fra en børnehave-vuggestue, hvor hun højst sandsynligt lige har hentet et barn. Og så trækker hun ud og kører foran mig i en 60 km zone med 50 km i timen. Så får jeg en hjerneblødning lige her. Fordi hun blinker, og hun vinder. Så trækker jeg op, og så kører jeg forbi hende. Hun ligger med 43 i en 50 km zone. Generelt så kører kysten bare for langsomt. Skal hun kraftedeme bare punktere de dækker derovre. Jeg kan godt sige dig. Vinder! Jeg siger dig. Jamen så, det er kraftede med trælsen, og folk de... Så skulle hun have blevet inde, hvis hun havde planer om at køre langsomt. Så skulle hun da ikke trække ud foran en eller anden sådan kust. Ej, men så bliver jeg sgu irriteret. Så bliver jeg sur, så bliver jeg galt, så bliver jeg et røvhul. Det gør jeg sgu. Hvis du ikke kan køre ordentligt, så bliv væk fra vejen. Altså, helvede! 80 km zone, det er landevej. Det er alt uden for byen. Hvad mindre andet, der skilte. Hvis det er 60 km zone, 70 km zone, så er det 60 eller 70 km i timen. Alt efter, hvad skiltene siger. Om for helvede, mennesker, mand. Jeg havde lige nogen, der lignede nogle af mine naboer, men det var ikke mine naboer. Så vi overhovedet ikke mine naboer. Men det lignede lidt. Ikke mig. Lidt. Ikke mig. Men lidt. Og så er skraldemændene, de har været der. De er delen ikke særlig gode til en som pladsen. Hvis man har kunne få den ud, kan man vel også kunne få den ind. Det forstår jeg ikke lige helt. De her travle mennesker, de skal ikke høre fra mig. Det skal de sgu ikke. Det giver de sgu ikke. Jeg synes, det er slemt nok, at hende damen i byen, hun lige får mig til at få sådan en hjerneblødning. Det ser ingen grund til. Det gør jeg. Jeg synes, det er meget urimelig adfærd. Nu er jeg smuttet ind og sparket til Kirsten og siger, hun er en gammel lille buff. Så er hun fandme lærer. Lovbuff.
Vi ses senere. Nej, det gør vi sgu ikke. Vi ses i morgen. Kan du have en dejlig tirsdag? Så ses vi onsdag. Morgen så længe. God dag. Yeah. Mit navn er Brian. Det her er den danske brummebasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Yeah.